Hej alle sammen. I dag laver vi en video, hvor vi skal skybase. Vi lander vi igennem det der sted, hvor der er mega mange træer. Ja, vi lander et sted, hvor der er mange mat. Og de kommer lige på lidt. Det vi prøver, vi laver skybase, så prøver vi på at vinde. Ja, godt Olli. Så jeg tænker jeg bare, at jeg gør Olli på. Jeg køber et skin, hvis vi vinder med skybase. Må jeg så få det? Det ved jeg ikke. Okay. Jeg køber i hvert fald et skin, hvis vi vinder med skybase. Så har jeg strakt. Nej, jeg køber en dans. Jeg køber den der. Nej, jeg køber den der dans. Den der. Boom, she devil, boom, she devil. Den dans køber jeg, hvis vi vinder. Og den dans vil jeg gerne have. Jeg vil gerne have ham der skin med ham der. Der er 100, ham der koster 1800. Ham der med den der mask. Ham oppe i toppen. Ja. Nej, ikke ham allerøverst. Det er ham der ligger. Det er ham bagefter nogle sange. Så kommer der sådan et skin. Det skin vil jeg gerne have. Jeg har den ene dans. Og det den har. Og det var lidt dumt, du købte den derfor. Hvorfor ikke? Hvilken en? Olli han købte et skin før. Lidt dumt. Nå, er det ikke i item shoppen nu? Jo, det er det. Jo, jeg har fundet det. Det var lidt dumt, Olli. Vi lander Raven Rust. Okay. Word. Der er mega mange træer. Ja, jeg er med på det. Så prøver vi det. Filmer du stadigvæk, eller hvad? Hvorfor begynder vi ikke først at blive inde? Der er mange natskab. Jeg overvejer lidt at lande ved Oscar. Der. Hvorfor? Der er jo ikke så mange mats. Nej, men så kan vi tage det over bagefter og fange mats. Jeg lander bare i der, hvor der er mange. Jeg lander bare i den der by, hvor der er mange træer. Jeg lander i Oscar. Og så tager jeg derover bagefter. Oscar er der ikke lige. Hvad? Oscar er der ikke lige. Nej, jeg kalder bare det sådan noget Oscar. En slap. Skal vi... Olli, hvor lander du? Med den lille af. Okay. Så tager vi derovre, når der er markeret bagefter. Og så kan vi lige fange lidt mats herovre også. Så kan vi gå derovre i. Der er et hold, der lander med her, tror jeg. Ja, det kan vi jo godt klare godt. Hvad? Hvis vi dør, så er vi dårlige. Jeg lander lige på i dag, ja. Ej, Olli. Det kan jeg ikke fordrage det der. Det kan jeg virkelig ikke fordrage. Og jeg har en dårlig landing. Har du dårlig landing? Ja, heldigvis var der biler der, hvor jeg landede. Nej, mig og Olli har god landing. Olli. Den var... Nej, dernede. Han skal have det. Olli, må jeg tage dit medkit? Det gør jeg. Olli, jeg har skud til den gun, du har. Du må få mit medkit. Godt. Hvis du giver mig, hvad hedder det nu? Jeg dør til de der bots. Er der ramt? Olli, bare heal mig. Heal mig nu. Bare heal mig. Ej, vi kan ikke fordrage sig, hvor du rykker. Olli, og så kommer du også lige med din medkit. Kom med det medkit. Giv mig et gun. Du har fået en gun. Giv mig den nu, Olli, eller så er det nok 10 magic. Kom. Hallo, der hvor jeg landede, er der en bolt.
Der hvor jeg er landet, er der en wall. Og jeg ramte ham, og lige headshot ham der. Nå, de virkelig ud. Jeg har en lille SMG. De er normalt Min sound er chest. sat helt forkert. Nu bygger jeg på B åbenbart. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Er det ikke lidt mærkeligt? Jo, det er det. Jeg begynder at farme. Det var jeg farmer inde i husene. Der er mange match i Oscars hus. Eller bare gå over ved Oscars stedet. Jeg har allerede hyret et eller andet. Kan du skrive lige ned i chatten, hvorfor en by I synes er jeres yndlings? Altså min, det er nok sådan, ja det ved jeg ikke helt faktisk. Min det er Tilted Towers, eller den der... Mit det er nok Glædsen Pizza. Min er Tilted Towers, eller jeg har glemt... Eller... Tilted Towers, det var mit gamle Ja, det er Tilted Towers, eller den der by, jeg ikke kan huske, hvad hedder. En gang der kunne jeg godt lide, hvad det hedder. Jeg har nogle shotgun, jeg vil have en shotgun. Ja, jeg har ikke nogen shotgun. Jeg er selv godt ud. Jeg går bare i gang. Please, Eller, jeg shotgun. tænker lige at loote lidt med flere shotgun. Sådan kan ikke høre mig. Auto. SNG og de alle sammen. Har I shotgun? Ja. Ja, jeg mangler en shotgun. Jeg mangler lidt bedre loot. Jeg har lille SMG og lille AR. Det er de guns, jeg har. Så, jeg er fuld træ. Hallo, når vi bytter Skybase. Kan I så droppe alle jeres mats til mig? Ja. Men jeg tænker, vi går i gang med Skybase i 3. zone, tror jeg det er. Ja, det gør vi bare. Jeg får 13 sten for en sten. What? Man får da godt nok ikke meget sten, fordi jeg er sten her. Jeg kan have 5 sten. Eller i den her by. Og blå fonderbøsserne. Har I godt loot? Jeg har 2 Ikke guns, helt, så det er nej. lille af, men jeg mangler en shotgun. Jeg har heller ikke helt fået perfekt loot. Jeg glemmer hele tiden, at jeg ikke skal fange træ. Jeg har lavet den der bug med sigtekornet. Nå, Men det har jeg så ikke mere. hvorfor vil du have glemt det? Altså, jeg vil gerne finde en shotgun. Jeg har kun en auto, jeg vil hellere en pump. Jeg skal bare have en shotgun, så er jeg glad. Ja, hvis jeg finder en pump, må du få min. Og de har du en pump. Nå, pæt. Oh, let's go. Auto. Go auto. Hvad farve? Altså min er også rød. Jeg vil hellere en pump. Jeg skal have flowberry fisk til Skybase. Flowberry fisk. Jeg skal have reddet mig selv. Jamen, jeg har shockwave. Ja, så skal du bare huske at tage dem på, inden du sådan... Ja, det ved jeg godt. Ellers skal du være meget god til at... Ja, ellers så skal jeg bare skynde mig for et eller andet. Jeg ved ikke helt. Ellers skal du skynde dig at kaste den, inden det er, du lander jorden, men det er lidt svært. Min auto. Hvad? Hvorfor den pump? Hvorfor en farvet auto er det? Den er grøn. Ej, tak. Altså, hvorfor begynder vi først i 3. zone?
Fordi det er dumt, hvis vi begynder nu, for så skal vi bruge meget mere match på at komme ud i alle de andre zoner. Jeg skal bruge rigtig mange flere match. Vi vil aim med den her skrald. Ja, det er mit også. Jeg har et til. Og du har kun den af jer. Velkommen. Og jeg har PC-aim. Ja, jeg også. Jeg vil ikke have brugt over. Han er slidt. Død. Nice. Der er en mere, tror jeg. Nice. Let's go. Blå bombe. Jeg fik en vindmægtighed. Det kan man loppe, kan man ikke? Jo. Skal du bare skynde dig at tage den frem. Ja. Jeg har fuld sten, fuld træ og 300 metal nærmest. Oliver, lad være på mig, der skal dig med chesten. Ja, det er min chest, Olli. Gå nu væk. Mit våben. Olli, giv mig det. Olli, kom med det. Hallo, guldet giver også meget lidt metal. Hvad? Guldet giver også meget lidt Er der metal. nogen, der har sniper bullets? Ja. Må jeg få nogen? Ja, men så er det også min epic chest heroppe. Ja. Hvis den ikke er taget. Det er den ikke. Let's go, sniper! Hvor farve er den? Lilla. Og den har sikkert... Jeg har en lille sniper. Er din også udskov? Nej, min er med det der firkantede skål. Skal du bytte? Det er mit yndlings. Ja, lige præcis. Ja, ikke? Det er godt nok ikke mit yndlings på sniper, men det er det på AR. Jeg er fuld med... Nu er jeg fuld... Nu mangler jeg kun at få fuld metal. Det kan man måske gøre her med guld. Og jeg er fuld af alt! Hvad? Jeg er fuld af alt, Mats. Skal vi ikke snart bygge skybase? Jeg bygger den, og den her zone lukker, og så næste igen. Ja, der er mange, der 2 zoner nu. Så går vi i gang. Er det bare mig, der skal bygge, eller er vi? Altså, vi alle kan jo bygge. Hvad? Vi alle kan jo bygge. Ja, undtager Olli, han er ikke så god. Men Jo, nu er jeg jeg bygge. Ej, du er ikke bedre end mig, makker. Benja er da også bedre end dig, og jeg er Benja, og jeg er bedre end Benja. Så jeg er bedre end dig. Og så er jeg bedre end jer. Og det ved jeg allerede på forhånd, Olli. Ja, vi har lavet en fight før. Jeg ved ikke helt, hvordan det gik for dig i hvert fald. Hvad? Jeg vandt. Det gik i hvert fald ikke helt perfekt. Ej, nu er du til fall damage. Ej, du... Ej, Nu har han bygget op og hoppet ned. Ej, det var lige dårligt. Nej. Nå, men Molly, vi skulle ikke begynde på Skybase nu, vel? Men han hoppede også ned med vilje. Ej, hvor er det dumt, Molly. Vindmæfik, det er bare det bedste, jeg fik. Ja. Ej, Olli, du er dum, mand. Du brugte også lige nogle bats der. Næsten fuld af det hele. 500 træ, 500 metal. Nej, ikke 500 metal, 500 sten, og så i 429. 422. Så er det hjemme. Lyder mit keyboard ikke godt? Er det bare mig, eller er vingerne blevet sådan lidt mere rare? Er hvad? Er det bare mig, eller er vingerne blevet lidt mere rare? Ja, det er så sjældent at finde vingerne. Ja, lige præcis. Nej, vi kan starte Skybasen op på Loot Island. Hvad? Vi kan starte Skybasen op på Loot Island. Ja, det kan vi. Der kommer vi lidt højere op. Epic AR.
Der kommer nogen med det der vanvittigt. 116. Må jeg godt spille det her game? Jeg spiller game. Og jeg vil faktisk gerne spille det. What? Hvorfor siger du altid det der? Det er min clown. Må jeg godt clown? Ej, jeg tager med det. Ej, det kan ikke så godt, det. Jeg skal væk. Ej, og lige så hjælp dog. Farvel. Der. Ej, det er også sygt. Ej, hjælp. Jeg er med på filmer. Ej, altså. Hvorfor så det derop? Kom med healing. Vi ses. Ja. Måske kan mor aflevere mig. Og Tom lige ned og henter mig og Ollies video. Ja, jeg skal lige heale lidt. Ja. Fortsæt at få en medkit eller noget sted. Jeg spiller game! Der er bare tjek. Og så rebooter jeg, og så går vi op på Loot Island. Ja. Og så bygger vi Skybasen. Ja. Filmer du ikke nu da? Jo. Hvad? Jo. Så giver det ikke mening jo. Men kan du bare tage dig ned? Og så bare reboot mig og det. Og du må rigtig gerne give ham nogle af mine Han har nok et message om ham der. Han er lidt god ham der, tænker jeg. Eller nok ikke for dig, men jeg tager mange med. Så mangler det en trækning. Hvad er din shotgun? Kom så. Lad din shotgun. Bare 2 skud måske. Og så pop it. Big. Han healer. Nej, han gør ikke. Han, der. Han er lidt der. Okay, bare lad være med at tage hans epic sniper. Det er faktisk min. Må jeg få pumpen? Bare reboot. Bare lige reboot. Nej, hvad skal der lige ud på den her, mand? Det er helt vildt. Og så tag crown og giv den til mig bag. Nej, og lige nu, nej, sådan er det ikke lige nu. Nå, tag du af reboot også. Hvordan har du tænkt dig at reboot? Ja, de er 2. Øj, snap. Jeg kan kigge min sound imens. Så ser vi. Ved du, min fætter, han bruger auto edit. Kan du godt nok ham der. Ham der har jeg ramt en gang. Det er lidt sjovt. Den er klar på den der. Det er virkelig. Jeg er bare den bedste. Jeg er bare den bedste. Må jeg godt spille færdigt? Vi spiller lidt ikke færdigt. Reboot mig så. Ja. Hallo, udover mig er der 4 tilbage, så når I kommer tilbage, skal vi så lege Skybasen, selvom der ikke er så mange tilbage. Ja, det bliver vi nødt til jo. Ja. Ellers skal videoen ikke hedder laver Skybase. Nej, det skal vi faktisk ikke. Det er nok et dumt navn, hvis vi ikke laver Skybase. Ja. Jeg tror, jeg skal ud og tage mit liv. Den der lille pump, den skal jeg hen. Kom så. Det her game kan godt vinde. Fuck, jeg er god, mand. Jeg trævenede lige, mand. Ja, det var rigtig godt, bare. Okay. Vi er inde i zonen med det. Ej, altså, hvor... Lige på tid, det der.
Det var lige lidt på tid, mand. Hallo, Jeg Simon. spiller lige et game. Hallo, vi kan ikke lave det op på... Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan nå at spille det her. Jeg ved ikke, om jeg kan... Jeg går i gang med at lave Skybase. Der er 3 tilbage Så på drop os. din match, når jeg kommer. Så skal jeg nok lave det. Død. Der er 2 tilbage. Kom nu, vi skal skynde os at lave Skybase. Nå, ja. Jeg vil gerne lige have nogle matches. Nå, men hallo, der er en, der skudt mig ned. Nej. Olli, vi skal op og hjælpe ham. Jeg skal se, om jeg kan... Jeg Jeg skal er se... på vej. Nej, det er ikke for godt det her. Olli, vi skal skynde os. Skynd dig. Jeg er på vej. Jeg ved Jeg ikke, hvor er du den, skulle Simon. ned fra. Men hallo. Skal vi lave Skybase? Jeg tror ikke, vi kan. Nej, hvorfor? Drop din match til mig. Og jeg har fuld match af alt. Okay, vi går i gang. Men jeg går altså lige herinde i zonen. Ja, det gør jeg. Jeg tror, det er simpelthen... Okay, nu skal vi bare afsted. Nej, Jeg skal ned. Ej. Nej, jeg dør! Kvækket? Nu kan spille det, jeg færdig. Der er en! Der er kun... Hvor mange Jeg er der? døde. 2 andre. Vi mangler på den What? match, så helt mig dog. Jeg har lukket den ene. Okay. Mor, vi mangler kun at nok en. Må jeg få ham den sidste? Ja. Okay. Helt Og i skud mig væk. først! Vi kan ikke hele Helt dig. i mig! Nej, han har US'et. Ja, okay. Ja, jeg tror lige, jeg tager den der i stedet for en AR. Så. Ja, jeg skal lige poppe det her medkit. Må jeg please godt lige spille færdig? Der er ikke så mange, der er kun... Vi mangler kun at skyde. Der er 2 tilbage. Der går... Vi har kun 3, 2, mor. Kom nu. Ja. Okay. Ja. Der! Okay. Det var hende, der jeg døde af. Må jeg få andre den? Jeg skynder dig 40 view. Nej. Kom nu. Tak fordi I så med, og det var bare alt for den her video. Vi ses i næste video. Og husk at like og subscribe. Vi ses i næste video. Farvel.